Børn og voksne, hjertelig velkommen. På vegne af Børnegården, Børnenes Vel, Børne- og Ungeforvaltningen og Middelfart Kommune vil jeg gerne byde velkommen til alle. I dag er en stor dag. Det er der slet ingen tvivl om. Det er kulminationen på drøftelser både i personalegruppen og i vores bestyrelse, og jeg ved også i Middelfart Kommune. Vi var ikke så lang tid om at træffe beslutningen om, at det her, det vil vi gerne være en del af. Og forældrebestyrelsen var sådan set heller ikke. Men det betød jo, at vi samtidig skulle afgive vores status som selvejende institution og overgå til at blive en kommunal institution. Det er vi knap nok endnu, men det er undervejs. Vores forældre, de sagde, at hvis vi skal have en ny institution i Middelfart, så skal den stadigvæk ligge i Middelfart Midtbyen. Og det må jo siges at være blevet opfyldt. Jeg tror på, at skolemarken her, hvor vi står i dag, den har lige så meget historie for folk fra Middelfart, som Børnegården har. I de 3 år, jeg har været i Middelfart, har jeg ikke mødt nogen, der ikke havde et forhold til Børnegården. Enten de selv havde gået der, havde børnebørn, der gik der, eller havde børn, der gik der. Og sådan tror jeg i og for sig også, det er med skolemarken. Nu flyver den første ballon lige, kan jeg se. Jeg havde bestilt sol i dag, men sådan blev det ikke lige. Man kunne godt overveje, om plysbjørnen, han fra 100 meter skoven, har sendt al sin honning op og ladt den dryppe ned på os. Til de håndværkere, der er her i dag, vi er helt trygge ved at overlade det næste år til jer, og vi er parat til om et års tid at udfylde de rammer, vi har fået. Til arkitekten, der har tegnet huset, Lars, tak for det samarbejde, vi har haft over foråret. Det har været fantastisk sammen med 2 medarbejdere, 2 personalerepræsentanter, og være med til at have indflydelse på de streger, der er blevet sat. Slutteligt en tak til borgmesteren og byrådet. Med de ord, hjertelig velkommen, og så giver jeg ordet videre til Lars Krog, arkitekt. Tak for det. Hele processen har været meget, meget spændende, og jeg synes, der har været utroligt godt samarbejde i gruppen, og det har været en utroligt motiveret gruppe, og jeg synes, vi kommer meget hurtigt frem til et rigtig godt resultat. Så vil jeg også sige et ord til børnene. Jeg håber selvfølgelig på, at når vi om et års tid er færdige her, at I sammen vil få en dejlig børnehave, hvor I kan trives og have det godt sammen og hygge jer. Og til allersidst vil jeg lige sige til håndværkerne, jeg glæder mig selvfølgelig til, at vi nærmest til fremtiden skal samarbejde omkring byrådet her også. Tak. Og så vil jeg overlade ord til dig, Sten. Ja, kære alle, og især kære børn. I dag tager vi første spadestik til jeres nye daginstitution her på Berensvej. Den nyeste her i Middelfart. Og lige så snart at vi har taget første spadestik, så går de i gang med anden og tredje spadestik med de store maskiner. Skolemarken blev brugt af Vester Skole til udendørs idræt, men der skulle ikke meget en overtagelse til, før Vester Skole fandt det interessant at flytte deres aktivitet til stadion. Det blev derfor en ny institution helt centralt i byen, men heldigvis er der aldrig langt til skov og strand i Middelfart, og det er jeg sikker på, at I også vil benytte jer af. Det bliver en stor institution med plads til en masse spændende aktiviteter. I medarbejdere har jo planer om sproglige, motoriske og kreative udfordringer til de 120 børnehavebørn og 24 vuggestuebørn, der bliver plads til her på Berensvej. Og der skal bruges rigtig mange timer udenfor. Det bliver en topmoderne institution, og selvfølgelig er der solceller på taget. Og jeg er sikker på, at solen ofte vil skinne på alle jer, der er her i institutionen. Så vil rammerne være helt i top for både børn og voksne. Så kommer selvfølgelig det helt spændende. Kan I tage jeres skovl og se at få den ned i græsplænen? Og nu skal vi til at grave. Ned med den her i græs. Held og lykke med det.